jo smarte møbler, en der hedder Smart Rooms møbler, som er nogle fantastisk funktionelle møbler, som kan gøre op med mange af de her pladsproblemer, folk har i deres hjem, eller skal man bygge til og så videre. Vi kender jo alle sammen det her med, at man skal sidde i sofaen og se fjernsyn, om det er fodbold eller vild med dans, eller hvad man skal se, og man skal sidde foroverbøjet og spise. Her er der sådan nogle smarte borde her, som man simpelthen bare kan trække op til sig. Så når man sidder og skal spise, så kan man sidde ordentligt her ved bordet, og man kan have bøger og hvad det ellers er, aflægning ned i. Er man færdig med at spise, så kører man bare bordet ned igen, og så har man igen sit sofabord. Når klokken er ved at være mange, man så skal i seng, så behøver man faktisk ikke flytte sig fra sofaen for rigtig at komme i seng. Man kan simpelthen bare skubbe bordet ind, og så har man simpelthen sin seng, der kommer ud af væggen her. Og det, der er det rigtig smarte her, det er jo, at selve, hvad kan man sige, reolen her, ender så med at blive til ben og er hele tiden vandret, så man skal ikke flytte på sine ting, der står på reolen. Og så kører man simpelthen bare sin seng ned, og så er man klar til at gå i seng. Kvaliteten, der må man sige, den er bare helt i top. Der er 10 års garanti på pumperne med hensyn til madrasser. Nu har vi prøvemadrasser på i butikken, og dem kan man få i det, der hedder det vælger man selv, om man vil have en blød, en fast, en medium, eller hvad man vil have. Stoffet, som der er på hovedgærdet her, kan man også vælge i forskellige farver. Når det så er blevet morgen, og man skal op igen, så kan man lade sit sengetøj blive på, fordi der sidder sådan nogle rimme på her, som man bare lige spænder rundt om sengetøjet. Og så er det egentlig bare at stå op. Løfter man simpelthen sengen op, og det kører utrolig nemt her. Bare med et par fingre. Op på plads. Tager sine 2 puder. Og så har man igen sin pæne stue. Det her, det ligner jo et ganske almindeligt skrivebord. Et stort pænt skrivebord, som man siger. Men det her, det er faktisk også en seng. Og igen, det smarte ved Smart Rooms er her, at man skal ikke flytte alle de ting, man har på sit skrivebord. Her igen, man kan lade sin computer stå og så videre. Så tager man simpelthen bare fat og kører bordpladen op. Og så bagved her, der har man så simpelthen sin seng, som man så igen bare slår ned. Og så er man klar til at gå i seng. Igen her kan man lade sengetøj blive på madrassen, når man er færdig. Slå sengen op, så trækker man egentlig bare skrivebordspladen ned igen. Og så har man igen sit pæne kontor eller børneværelse, eller hvad det nu måtte være. Så igen en utrolig smart detalje, som kan anvendes alle hjem. Mange har jo det her med små børneværelser, specielt 60- og 70'er huse. Mange oplever, at de har 4 børn, måske hver anden weekend og så videre. Og her har man Smart Room lavet en køjeseng, som kun fylder 25 cm fra væggen. Man kan have den som dobbelt som her, man kan have det, hvor det er en enkelt seng, man kan have på hver sin side. Fronterne her er i hvid højglans, dem kan man også få som tavle, hvor børnene kan tegne på, eller i andre matte farver. Og når det så er ved at være sengetid, det er jo noget, børnene synes er sjovt det her også, så er det egentlig bare at holde sengen ud, hovedgærdet op, så tager man topmadrassen, og igen sengegær her, sådan så børnene ikke kan falde ud i løbet af natten. Og så har man stigen stående ved siden af, som man så simpelthen bare sætter på, og så er de klar til at gå i seng. Når så børnene skal op, så er det bare lige stigen af. Sengegærene ned. Og så de fleste, der har haft en køjeseng, er jo klar over det her med, hvor bøvlet det er at stå op og redde sengen. Det har de også tænkt på. Og der er det simpelthen klart, at sådan en lille håndtag her, hvor man lige kan udløse, så man folder sengen ned, og så er det nemt at redde sengen. Og så er det jo egentlig bare sengen op, udgærdet ned igen. Og igen har man stropperne, som gør, at man kan lade sengetøj blive på. Og vupti, så er børneværelset plads igen. Den her har vi så kombineret med skab, man simpelthen kan få lavet, sådan så man bygger det fra væg til væg, hvis man ønsker det. Man kan også godt få lov, eller man kan også godt købe hele arrangementet for sig selv. Og selve materialet her kan man vælge i forskellige farver også. Men det er min personlige favorit, den her. Lad mig prøve at vise jer, hvordan det virker. Man tager simpelthen bare et lille håndtag her og trykker ned. Rundt til den giver et lille klik. Så trækker man simpelthen bare benene ned. Og vupti, så har man sin seng. Og igen, så kombinerer man selvfølgelig med bagpladen her. Hænger sammen med det andet, så det hele det ser ud, ligesom man vil have det. Der er stropper på, som også gør, at man igen kan lade sengetøjet blive på. Og der er sengebord, man kan trække ud under sengen. Og når man så har været i seng her, så er det jo egentlig bare at trække sengen op her igen. Og det kører utrolig nemt. Altså man skal ikke bruge nogen kræfter på det, alle kan gøre det.
sengen op, benene op igen her, og så tager man simpelthen bare i håndtaget. Drejer den rundt, indtil den siger klik igen, og man skal igen ikke flytte nogen ting. Der er simpelthen tænkt på alt, og det fungerer bare med 10 års garanti. Smart Rooms har også udviklet en lang række smarte borde. Her har man jo et pyntebord, og vi kender jo alle sammen det her med, at når der kommer mange gæster, så skal man have borde slæbt frem, eller man skal låne osv. Her kan man egentlig have nogle små pæne borde stående. Her har vi en i hvid finér, de kan fås i massivtræ og alle mulige andre farver, som så simpelthen kan laves om til et spisebord, hvor der kan sidde rigtig mange mennesker. Man tager egentlig bare og trækker ud, og de kan blive helt op til 4 meter lange. Og så efter, hvor mange gæster man får, pladerne de sidder om bag på bordet om fast, så er det jo egentlig bare at tage pladerne og sætte på. Og bupti, så har man spisebord. Dem, der kan få glæde af det her, det er jo børnefamilier, bedsteforældre, der er flyttet fra det store hus ned i noget mindre, som stadigvæk gerne vil have plads til overnattende familiegæster. Det kan være institutioner, det kan være hoteller, sommerhus. Ja, stort set alle kan få glæde af det her. Men kig ind i butikken, vi glæder os til at vise jer alle de smarte funktioner, som Smart Rooms-møblerne har.